den så. Nej, hvor er I dygtig. Okay, så holder du rytmen. Må jeg her? Ej. Er det et Lamborghini-band? Du spiller fløjte lidt. Nej, det er... Ja, woo! Danse, danse, danse. Danse. Danse, danse. Skal mor være med? Ja, mor vil gerne være med. Okay. Og den her også? Okay. Tika, tika, tika. Hov. Ja. Du gider ikke mere. Gider du ikke mere? Øj, det er da ellers. Det lyder rigtig godt. Ej, det var da så god. Skal du ikke lige en lille en her? På kubekønnen. Så er det slut.